Velkommen til Orm og Far. Det er mig, der er far. Jeg har i årevis været træt af, at mit organiske køkkenaffald, det bare røg i skraldespanden, og så røg det ud på forbrændingen sammen med alle mulige andre ting. Jeg kunne godt tænke mig, at mine æbleskrog og mine kartoffelskralder, gulerodsskralder og så videre blev sorteret fra, og så blev det genanvendt på en smartere måde. Problemet er, at jeg bor på 4. sal i København, så jeg har ikke lige en have, hvor jeg kan sætte en møding op, eller jeg kan stille en kompostbeholder op og klare tingene på den måde. Og derfor så havde jeg tænkt, så må det vente til en dag, jeg flytter på landet. Lige ind til forleden, hvor jeg fik den idé, at det måske skulle da kunne lade sig gøre indendørs. Og så gik jeg på nettet og søgte på ormekomposteringen, og så fik jeg det bekræftet. Det kan sagtens lade sig gøre. Det kræver ikke ret meget, og det kan gøres lugtfrit og uden gener osv. Så nu skal jeg have orm. Og derfor så ryger den her ned i den her, og så skal jeg ellers se løg og langkål. Ja, ikke lige nu, men om kort tid, når jeg har fået fat på de andre ting, som jeg skal bruge.